Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen tilbage til endnu en episode af Ultimate Team projektet. Og vi kan altså se, her er vores Premier League hold, som vi byggede i sidste episode. Sidste episode, som i øvrigt var kom ud sådan en halv måned siden. Jeg vender at kigge på min seneste uploads. Og så jeg seneste Ultimate Team projektet halv måned siden. Så var jeg sådan, okay shit, er det så lang tid siden? Altså det her tænkte jeg slet ikke over. Så jeg var sådan, okay, måske vi skulle få en episode ud, så her er vi altså inde på vores andet hold, vi lige, som sagt, fik bygget i sidste episode. Og vi kan altså se, at Callum Wilson er skadet i en enkelt kamp her. Så derfor tænker jeg, okay, vi starter ikke ud med at spille med det hold. Vi går ind på vores, ja, lad os bare sige, infamous, vanvittige La Liga hold, som I kan se her med Benjetta op foran. Og hvor jeg også fortalte om i min, squadbilleder her den anden dag, budgetbilleder til episode 2, hvor jeg fortalte, hvor vild Bakambu var. Jeg var sådan, okay, måske vi skulle prøve at sætte ham ind. Så jeg har det sådan lige nu. Jeg vil lige prøve at give Benjetta bare en enkelt lille chance til. Men hvis det ikke går, så går jeg så ud og køber Bakambu, fordi han er alt for sindssyg. Så ja, og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal direkte ind i første kamp i den her episode. Og således ser det første hold altså ud, som vi skal møde i den her episode. Hold da kæft, Lone spiller Dybala op foran en rimelig syg midtbane, også med Marquisio, og så selveste Barzagli i November Edition. Ah, shit, så er han igennem. Finder Dybala inden foran, vi kan ikke følge med, dammit. Så er det Musonda ude på kanten, hvad kan han med bolden? Dribler ind i banen. Kommer udenom forsvarsspilleren der, skyder på mål, Musonda rammer stolpen. Come on, hvor uheldig kan man være der. Ellers en fantastisk tur han tager. Lækkert, Musonda for helvede, den dreng. Jamen, det er jo for vildt. Han løber jo bare direkte forbi spillerne. Kommer faktisk også udenom Musonda lidt, eller hvad hedder det, Miranda lidt heldigt. Lægger den af til Ibroer, gør det til 1-1. Sådan, Musonda is back. Igen, det er lige sådan, han får bolden, så sker der ting og sager. Lidt heldigt, vi får den forbi Miranda der. Men godt spillet, og Ibroer skuffer selvfølgelig ikke 1-1. Oh my god, han kom vel ikke lige igennem der, vel? Han kom ikke lige igennem der, fint taget Kolaren. Come on, han må ikke komme igennem på den der. Både ting samle op. Skal vi bare prøve at skudde ud? Okay, nej. Lægger den af til i bordet. Finder Musonda igen. Lille fin husmands finder hus. Den mand, han kan alt. Hvor er det bare sindssygt lækkert lavet i bordet. Jamen det der, det er jo... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Oh my god. Det er sindssygt. Hvor er det sindssygt, mand. Hold nu kæft. Det er sgu lige fint. Olana med bolden. Ja, du løber da bare fra. Alexandro, intet problem. Dribler ind i banen. Går ud med målmanden. Nej. Benjetta. Den lå til, at du skulle bare have prikket den, så prøver at tæmme den i stedet for. Oh my god. Nå, fanden, bliver faktisk heller i 2-1 til os stadigvæk. Ja, jeg synes det fortjener, at vi har de fleste chancer, men jeg er stadig ikke helt sikker på den her 2-1-føring her. Stærkt taklet. Fint. Musonda, så tryller vi igen, Musonda. Så tryller vi igen, lille roulette, af igennem, Musonda, gør det til fucking 3-1. Oh my god, jeg kan ikke beskrive, hvor sindssygt Musonda er. Han lille off day i sidste episode, han er vist tilbage, lad os se det sådan. Hold nu kæft, man. Amen. Ja, jeg har sagt det så mange gange, men hold kæft, han er virkelig god, Musonda. Altså, der er ikke mere at sige. Godt taklet. Godt lavet, Musonda. Skal vi have hat-tricket? Målmanden er ude. Hold nu kæft, mand. Calderon har masser af pace ude på kanten. Det skal bare clears. Gerne bedre end det der næste gang, tak, men okay, fint.
Det er godt spillet det der til gengæld. Come on, han må ikke komme igennem. Han må ikke få en chance på den der. Dammit, han er helt fri indover. Og han sparker forbi på den der. Holy shit. Godt det der i bordet. Fin lad. Finder Asensio. Finder Olana, der er helt fri ude på kanten. Hans forsvar er fuldstændig sat af. Dribler ind i banen. Målmand er ude. Lad os da bare chip den over. Godt taget. Så er det Benjetta afsted. Come on, Benjetta. Der er en vej. Der er en vej, Benjetta. En mod en mod målmanden. Benjetta. Godt taget, hans målmand. Kan vi få den her omgang? Kan vi heller ikke. Come on. Oh my god, man. Åh, godt vundet. Åh, Benjetta. Han tryller jo med dem. Han tryller. Kampen er småt ved vejs ende. Jeg vil så gerne have det hattrick med Musonda. Han har virkelig fortjent det. Kæft, han spiller vildt den kamp her. Vi er igennem med Asensio til gengæld. Skal han også lige have scoret i den her kamp her? Oh my god, hvordan tog han smålmanden den der? Holy shit. Og op med den. Og så bliver der vel fløjt i dag. Ja tak, 3-1 til os vinder i kampen. Fuldt fortjent. Vi havde sindssygt mange chancer i den her kamp her. Skulle måske have vundet endnu større, men ved I hvad? Fint nok. I'll take it. Og igen viser Musonda bare, at han er verdensklasse. Et mål. Eller hvad hedder det? To mål og et assist blev det til i den her kamp her. Fantastisk spillet af ham. Og vi kan også se på statsene. Fuldt fortjent, vi vinder. Vi havde fuldstændig styr på ham her. Rigtig, rigtig fin kamp i hvert fald. Åh, for fuck's sake. Dårlige nyheder. Musonda er ude i en enkelt kamp. Fuck's sake. Nå. Han blev også... Ja, han blev godt... Han blev flækket på det groveste i sidste kamp. Så fair nok. Lidt en skam, men det er fair nok. Fordi så tager vi bare en kamp med vores Premier League-hold, som jeg ærligt talt ikke har særlig meget... tillid til. Det spillede bare forfærdeligt i den første kamp, vi havde med holdet. Men fair nok. Jeg tænker, jeg vil gerne lige prøve en anden holdopstilling. 4-3-2-1 måske. Den der kunne jeg faktisk godt tænke mig at prøve. Jeg tror faktisk, vi går med den her. Kører vi Rashford op foran. Og så må det være... Ja, hvem skal vi så have hernede? Er det Can, Wanyama og Lanzini? Må det være? Og så skal vi bare lige... Vi skal sådan set bare ud og have fundet to... spiller. Vi skal have en venstre angriber og en højre angriber. Så lad os få gjort det med det samme. Først og fremmest har vi altså Buffon. Vi 5-stjerners skilleren fra Southampton, som vi faktisk fik for kun, jeg tror det var 700 coins. Egentlig vanvittigt nok. Hvad hedder det? 5-stjerners skills. 4-stjerners bagfod. Hans kort ser rigtig, rigtig godt. Jeg har faktisk ikke fået det prøvet i år. Men det her kunne vise sig at være en fantastisk mulighed for netop at få det gjort. Og så ud på højre angriber var jeg lige ud og kigge efter nogle højre wings. Og der var desværre ikke nogen til kun de 800 coins, jeg havde, så jeg tror bare, vi kører med Callum Wilson deroppe, det kan vi også. Altså det ser ganske stadig fornuftigt ud, holdet slet ikke det. Vi kan se, mangler egentlig kun mest kemi, fordi at vi har et få spillere ude af position, og så selvfølgelig altså Callum Wilson på højre angriber, men det gør mig faktisk ikke så forfærdeligt meget. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang med anden og sidste kamp i den episode. Og således ser det hold altså ud, som vi skal møde. Og jeg kan huske et par gange, vi har været i den her serie her, hvor vi har kigget på et hold og tænkt, okay, lav kemi og ikke sådan fantastiske gode spillere over det hele. Og så har vi tænkt, den skal vi vinde. Og så har vi endt med at tabe kampen. Altså, det er faktisk sket et par gange, tror jeg. Så jeg tror bare, at jeg vil lade være med at sige noget som helst til det der hold der. Bare tænke, lad os bare håbe på det bedste. Så er det Buffon med bolden. Åh, det er lækkert. Åh, hvor det er lækkert lavet. Frem til Rashford, som er afsted, har masser af pace i fødderne. Står over for Marquinhos. Rigtig godt lavet af Rashford. Er igennem. Og... Hvordan fuck gik den der ind? Nå, okay, fair nok. 1-0 til os, Rashford. Op og vinde den der, tak. Ja, tak. Buffon med bolden. Det er lækkert lavet af Buffon. Lille V-dragback. Godt taklet det der Wanyama. Så kører vi kontra. 2-1 her. Rashford, ja du kører da bare hele turen. Rashford, skal det være 2-0? Rammer stolpen, Rashford. Kom igen. Eller hvad? Shit, hans målmand tog den faktisk. Hold da, okay. Så han kunne ikke tage den der før, hvor han bare skyder under ham. Men den her kunne han godt tage. Sikke en redning. Hold da, okay, fair nok. Godt læst. Shit, det ligner et rødt kort, det der til Nkulu. Kan vi lige få et rødt kort, tak, sidste mand med ryggen til?
og det hele. Hiv det røde kort frem. Ja tak, dommer. Ud med ham efter 27 minutter spil. Kæft, man flækker da også bare Rashford. Slam, siger det. Hold da kæft. Det er vist fortjent rødt kort. Godt sagt lidt, Wanyama. Finder Wilson. Wilson ind til Rashford. Skal det være 2-0? Ja tak, endelig. Så ser det altså ud til at fungere holdet. Som sagt, jeg ved godt, vi spiller mod, altså det er ikke lige den bedste modstander, vi har at teste imod, men stadigvæk, det er fint at se, det i hvert fald fungerer nu her, fordi vi spiller ham fuldstændig ud af banen. Rigtig, rigtig fint lavet Wilson, og Rashford selvfølgelig brænder ikke derfra. 2-0 til os. Bufal med bolden. En lille lækker Babatov spinder. Skyder langt forbi målet desværre. Godt taklet. Kom on. Må ikke have bolden stadig. Godt spillet af ham. Dammit. Okay, den har også været langt over. Sikke en dramatisk kast. Men prøv lige at lægge mærke til Karius der. Prøv lige at få det til at se mere dramatisk ud af bolden. Jeg var ikke engang i nærheden af bolden. Fuck, det er så dårligt ud det der egentlig. Hvad nok? Det er godt vundet. Der er ikke offside her. Wilson er sted. Har vi Bufal med inden? Foran, det har vi, han er med der. Bufal. Ja tak. Hvordan brændte han den første chance? Nå, fair nok, rigtig godt spillet også. Og som sagt, var ikke offside. Okay, min modstander. Min modstander rescuede, så kom. Fair nok, det var altså. Jeg må give ham, det var godt nok lidt et age-mål. Det tredje der, også det første faktisk. Det tredje der. Ja, rebounds er altid bare noget lort i FIFA. Men skulle så også have scoret på chancen før. Altså, at han overhovedet gav rebounden, så det vil fair nok. Callum Wilson med 2 assist også var faktisk rigtig, rigtig fint. Spiller ham er fuldstændig ud af banen, fuldt fortjent, vi vinder. Vi kan se, at han havde en enkelt afslutning i hele kampen, altså intet problem der. Og vi vinder altså, som sagt, kampen 3-0, og vi mangler bare en mere sejr i de næste 6 kampe for at være sikret oprykning, og 2 mere for at vinde selve hele titlen. Jeg tænker, jeg lige vil gøre en enkelt sidste ting, inden at vi afslutter episoden, og det er altså gå ind og købe en spiller, jeg nok tror, I ved, hvem er til holdet. Vi kan se Benjetta her, 12 kampe spillet, 10 mål, 5 assist. Det er slet ikke dårligt på nogen som helst måde, men lad os bare sige, jeg kender en spiller, der kan gøre det endnu bedre end ham. Og den spiller er altså selveste Fernando Torres, som I kan se op foran her. Okay, hvem prøver jeg at narre? Bakambu, mine damer og herrer, som er den bedste, uden tvivl, den bedste angriber, jeg har spillet med i hele FIFA 17 til videre. Han er fuldstændig vanvittig, men som I kan se her, så ser holdet altså således ud. Næste opgradering, jeg tænker, vi skal i hvert fald have fat i en ny venstreback, fordi Sikata har kun er ved at spille, har spillet sin sidste kamp. Ellers ser holdet sådan nogen af nu, som jeg gerne vil have det faktisk. Vi kan også lige hurtigt kigge på vores Premier League hold. Det eneste, jeg tænker lige nu, det er, at jeg selvfølgelig gerne fortsætte, altså meget gerne fortsætte med Wilson lidt mere, fordi han gjorde det faktisk fint. Men jeg tænker, at vi skal have en ny højreangriber. Så det bliver mit spørgsmål til jer til næste episode. Hvem skal vi købe på højreangriber i stedet for Callum Wilson? Det skal bare være en ganske normal højre midt, højre wing, whatever for Premier League. Hvem end I kan tænke på, som passer ind på holdet, skriv det ned i kommentarfeltet. Og ikke nok med det, så skriv også en venstreback, vi kan købe til vores La Liga hold nu her, hvor Siketas kontrakt udløber. Venstre bak fra La Liga og en højre ving fra Premier League. Skriv det ned i kommentaren, og så vælger jeg de to spillere til næste episode. Men som sagt, så bliver der altså ikke til mere i den her episode. Her er en rigtig, rigtig, rigtig fin en af slagsen. Vi spiller utrolig godt med begge vores hold her for tiden, så det er bare, altså det er bare fantastisk at se et eller andet sted. Jeg er rigtig, rigtig nyder virkelig at lave den her serie. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne gå så lang tid uden faktisk at uploade den, fordi et eller andet sted, altså hver eneste gang jeg optager og spiller den her serie her, så nyder jeg det virkelig, altså mere end noget andet. Det er en af de serier, jeg nyder allermest, nogensinde har nyt allermest at lave, uden pis faktisk, så jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg bare sådan tænkte, den, altså jeg ved ikke, jeg synes bare ikke, det var så lang tid siden, jeg havde oplevet en episode, så kiggede jeg lige pludselig og tænkte, okay shit, en halv måned siden, vi må hellere få en ud, så selvfølgelig, jeg skal nok sørge for, at der kommer lidt flere episoder ud fremover, jeg skal nok lige prøve at være lidt mere vågen og så videre. Jeg kan også sige til jer, en ny serie her på kanalen med selveste Opinji kommer her på søndag, så den kan I glæde til. Hvis I ikke ved, hvem Opinji er, så er der en link til ham nede i beskrivelsen. Jeg kan stærkt anbefale at tjekke ham ud. Han har en virkelig, virkelig
fed kanal, uploader en masse fede FIFA-videoer, ligesom mig selv selvfølgelig. Så gå ned og subscribe til ham, hvis I har lyst. Og udover det, så er der altså ikke mere at sige en tusind mange gange tak, fordi I ser med alle sammen. Hvis I har kunne lide videoen, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Hvis du er ny her på kanalen, så kan du selvfølgelig altid gå ned og klikke på subscribe-knappen. Vi er faktisk lige rundet 8.000 subscribers, hvilket er fuldstændig vanvittigt, så tusind mange gange tak til jer alle sammen for det. Og for sidste gang, tusind mange gange tak, fordi I ser med alle sammen. Og vi ses!